Hej og velkommen til denne undervisningstime, der handler om Célestine Frenés pædagogik. Célestine Frené, han blev født i 1896, og han voksede op i en familie med nogle meget strenge og moralske forældre. Hans dage gik med at være fårehyrde, men han savnede at være ude i naturen, så derfor startede han en uddannelse som lærer, så han kunne inspirere børn. Han nåede dog ikke at afslutte sin uddannelse, fordi han var udsendt som soldat under 1. verdenskrig, og i krigen der blev han alvorligt såret i den ene lunge, og det gjorde, at han ikke kunne holde ud til at tale en hel dag, så derfor blev han nødt til at tænke lidt anderledes, hvis han skulle fortsætte med at være lærer. Hans lungeskade og det faktum, at undervisningen kedede ham, fik ham til at dele undervisningsdagen op i 2. Så om formiddagen, der underviste han i skolefag, og om eftermiddagen tog han eleverne med ud i bjergene i Sydfrankrig, her hvor skolen lå, og så gik han tur og udforskede lokalområdet og snakkede med de lokale sammen med eleverne. En dag lavede eleverne et sneglevæddeløb, og i fællesskab der beskrev de hændelsen på tavlen og tegnede tegninger til. Og det var startskuddet på det, Frené er mest kendt for, nemlig den frie tekst. I 1920'erne begyndte han at eksperimentere med at lade eleverne udtrykke sig frit, altså gennem de her frie tekster. Og han lavede trykkerier, hvor han i samarbejde med eleverne trykte og udgav elevernes frie tekster i aviser. Der findes Frenés-skoler over hele verden, særligt i Frankrig, Tyskland og Belgien, Italien, Spanien og Schweiz. Det er i mindre grad, men i Danmark har vi også eksempler på sådanne skoler. Der er 3 officielle Frenés-skoler i Danmark, som er blevet etableret på og taget udgangspunkt i Frenés pædagogik. Der er Frenés-skolen i Valby, Tre Kronergade og Syddjurs Friskole, som der beskriver målet med skoletiden, som giver eleverne mulighed for at udvikle sig til fordomsfri, skabende og videbegærlige mennesker med fællesskab og samarbejde som bærende principper. Det er formålet, at eleverne skal dannes til at blive livsduelige og tolerante mennesker, der kan tage del i et samfund, hvor begreber som frihed, demokrati og folkestyre er grundlæggende. Det er selvfølgelig rigtig fint og holistisk alt sammen, men hvordan afvikles det så egentlig i praksis? I Valby Frenés-skole vælger eleverne hver mandag, hvordan deres ugeskema skal se ud. Her er et billede sendt af skolen, som det så ud i 1980. Hvis man kigger på skolens egen hjemmeside i dag, er der mange ligheder mellem den gamle måde at føre skole på, og hvordan de gør det i dag. De har stadig et skema med mange forskellige kreative og boglige fag, som man kan melde sig ind på i starten af ugen, præcis ligesom for næsten 45 år siden. Det, der afviger mest, er, at nogle af fagene er skiftet ud med andre. De har dog stadig mange af de centrale fag, som Frené oprindeligt prædikede for. Den frie tekst lever for eksempel stadig i bedste velgående i de moderne Frenés-skoler. I nogle af Frené-skolerne i Danmark, der differentieres undervisningen ved, at eleverne arbejder på kryds og tværs af klasserne, så de hver især arbejder på det niveau, de er på. Det vil sige, at for eksempel vil en førsteklasses elev, der er god til matematik, arbejde sammen med en elev fra 3. klasse. Og det er altså også en del af Frenés pædagogik, at han havde fokus på elevernes forskellighed og forskellige niveauer. Frenés praktiske tanke er på Syddjurs Friskole udført gennem en vekselvirkning mellem skemaperioder og temaperioder. Og i skemaperioderne, der arbejder eleverne i deres klasser med faglige emner, og i temaperioderne er klasserne brudt op og inddelt i nye konstellationer, og her er fokus mere helhedsorienterede temaer, der kan have forskellige udtryk og indhold. Og her er undervisningsrammer mere kreative og praktiske. På Syddjurs Friskole, der udfører de her temaperioder. De har både ved, at de har nogle faste temaer i løbet af året, og nogle, der skifter fra år til år. Nogle af de faste temaperioder er kulturtemaet, juletemaet, værkstedstemaet, projektperioder, teater og fælles lejrskole. Hvis du af urensagelige årsager har mistet koncentrationen under vores video, kommer vi her med nogle nøgleord i Frenés pædagogik. Vi har
Den frie tekst. Elevinddragelse, medindflydelse og demokrati. Barnet i centrum. Og respekt for børns egen stemme. Samarbejde, ansvar og selvstændighed. Praktisk og autentisk læringsmiljø. Lysten til at lære skal komme fra eleven selv. Der skal ikke være nogen lektier, og der skal være medindflydelse. Reel meningsfyldthed. Elevernes læring skal kunne bruges i det virkelige liv. Der skal være en direkte sammenhæng mellem skolen og samfundet. Læring med fokus på elevers forskellighed og respekt for individuelle processer. Tak fordi I lyttede med. Vi ses.